Ja, det er faktisk nu, at man skal begynde at virkelig spære øjnene op, fordi at det kan, altså, jeg har lige fået at vide, at det snart kan begynde at gå rigtig, rigtig hurtigt. Det, som I skal være opmærksom på, når I kigger derude, man kan jo se, at der ligger to færger derude. Der ligger en, der er blå og så sådan rustrød, og så er der altså den sorte og hvide. Og det er altså den sorte og hvide, som man skal kigge efter. Det er den, som er Øresundfærgen. Som er ja, mere end 40 år gammel. Den er 55 meter lang, og så vejer den over omkring sådan 400 ton. Og de har altså lige fortalt mig, hov, prøv at se, der kan man faktisk se, at den går... Hold da op. Og så, ja, så sagt den færge, kan man vel sige. Jeg synes faktisk, det lignede lidt en hval, der sagt noget. Og som man også kan høre her, så her på dækket, så er der stor begejstring. Og man kan også høre det fra alle lystbådene, som er rundt omkring, som også trutter i hornene.